Nu er det fredag. Vi er åbent i dag. Ja. Hedengang er en stor bededag. Nå ja. Nå ja. Det findes jo heller ikke længere. Den er jo. Det er derfor, den er Hedengang. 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 Den forsvinden. Og så vil jeg lige sige, at der er håb for alle derude. Alle så sammen. Man skal ikke tro, at der ikke er håb for en, for det er der. Nå. Hvis jeg kan, så kan jeg det. Jeg skal lige, den kan ikke zoome. Nej. Jo, der kan hun. Ja. Så går Camilla. Så, nu hænger hun på om nu. Simpelthen. Det er jo det. Det var fandme vej. Ja. Jeg gad jo ikke at filme sidste uge, så... Nej, så der er masser... Nu der er jo ferie, så vi kan klippe op. Der er en hel time. Ja, det gjorde før, Jeanette. Det ligger, ja, men... der. Ligger han jo bare op. Ja. Nej, det gad vi ikke. Nej. Nej. Det er så røv sygt at lave film, vi kan. Det er noget råd. Det er noget råd. Det er ikke noget, der var så super meget spændende i sidste uge, sådan... Ej, det blev mere spændende den her uge. Jeg håber jeg ikke, når hvert varer lager på 1,2 millioner. Der er et eller andet, man kan finde. Ja, ja. Men altså. Der var ikke noget nyt. En sten. Vi har en helvedes masse planter. Ja, vi fik en planter, ikke? Der var sindssygt meget, at bestille mange to, vi kan. Ja. Så. Ja. Men der er jo knoklet. Der er lavet en masse. Der er nusset. Der er knoklet, der er nusset. Det er simpelthen vejlereolerne, der er kommet op. Ja. En del af dem. 8 styks. Det er jo rigtig godt udnyttet af det her område her. Det må man sige. Og så... I passer lige nøjagtigt. Og så den observant bruger derude, han tænker, hold da op, det der var solidt, der står der. Der er ikke særlig meget tilbage. Nej. Nej. Men... Gud er lige med os, ikke det? Er det? Ja, det håber måske. Ja. Så jeg satte faktisk på, at der kommer en container i Rock Solid der i september måned. Okay. Spændende. Ja. Den nye sæson. Sæson. Er der... Måske en lidt før end det, men vi lader os nu bare til september, ikke? Eller, du sagde jo ikke, vi siger noget i dag. Ja. Du havde ondt. Med alt det, der skal være, eller hvad? Det vi plejer at have. Alle baggrunde og... Ja, ja. Alle moduler. Ja, men det er kun 20-fods container. Okay. Det er ikke så meget plads, jo. Nej. Fordi... Apropos. Nå ja. Der blev det jo juleaften her i maj måned også, jo. Det siger du, hvordan? Ja, hovsa. Hovsa bosa. Der blev, ja, sgu lige bestilt en 20-fod container mere med sten og rør. Fordi vi havde ikke noget forvejen. Vi havde, nej, ikke noget. Vi har... Det er ved at være lidt tom på hylderen. Ja. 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 Nej, men altså pointen var, at vi manglede jo noget. Ja. Vi manglede dragsten, dragonstone. Vi manglede Cyru-sten, skrådstræk ryu, skrådstræk mini-landscape, skrådstræk, hvad de ellers kalder den derude. Ja. Green Jade-stenene manglede vi også. Og Lacuna, skrådstræk Millennium. Det er ikke til at sige på billedet, hvad for en af de typer det er. Det finder vi ud af. Kommer et par tons. Og så kommer der jo rigtig mange af Dragonwood, også dem, der kaldes Honeycomb. Jeg ved ikke, hvor du lagde dem henne dengang. Ja, de blev lagt ind under 5.40 eller andet. Ah, ja, så kan I lige se dem, for det kommer en hus masse. Og honeycomb, og de kommer jo både i helt små og op i store og alt mellem. Det er dem, der har masser af huller i. Det er ikke bare en mangrove-rode, mange hunde. Ikke rigtigt, fordi at dem vi har brugt, nu skal vi lige sige det, jeg aner ikke, om de kommer derfra, dem vi har fået der hvor jeg får fra nu. Men der var fordelen ved dem her, det var, de farver ikke. Og de sank mere eller mindre langt største delen med det samme. Ja. Og der kommer mange ind af dem. Det er jo super fedt, fordi så når vi lige ved, hvad der er her, så kommer der jo rent faktisk også call roots, de der nubrøde, meget hårde rødder. Kommer der en ordentlig shitload af dem også. Som blev mørke over tid. Var de ikke meget lysere? De havde måske lidt lyse ansøgninger. Ja, men jeg kan faktisk godt se på den her også. I det område øverst, der hvor den ligesom går ned i sin bue. Der har den der lidt stort råd, så er det lidt tilbage. Der, ja. Så der kommer noget nuance i dem. Og by the way, det er det snegleæg, det hvide. Ja. For kaldt det snegleæg. Og så kommer der sgu også... men altså, for kaldt det. Millennium. Kommer der også ind i forskellige størrelser? Aner det ikke. Det er fint, det er jo små størrelser. Ja, nu ser vi. Ja.
Så kommer der også store, som i store. Spiderwoods cross by Redmore. Jeg mener, de lå fra 130 til 2 meter længde. Okay. Og så kommer der en helles masse driftwood cross by Mongole. Så... Ja. Og kommer også nogle stippet manzanita derinde. Også. Og så kan jeg ikke lige huske mere i hovedet, men det er ikke lige, der var meget mere. Nej. Det er noget af det, der kommer. Ja. Det er fandme cool. Vi mangler det. Ja, ja. Man har spurgt på gravstenen og ja, det har de. Ja, mangro, det har vi jo, men ikke. Altså, ja, det er blevet forsvundet hurtigt. Ja, men især gravstenen har du også spurgt på. Og det var egentlig en primær årsag til at betale en container. Det var for at få gravstenen, ikke? Men også minidansk sejlhus-venilium-sten. Ja. Super det. Ja. Hvor pandeskisten har også været efter spørgsmål. Så jo, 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 jo. Så det? Ja, egentlig også rød, at man har også været. Så det tænker jeg, ved du hvad, det gør vi sgu. Ja. Og det gjorde jeg. Så det er super. Ja. Jeg ved ikke, hvor det skal være. Det finder ud af. Altså, man behøver jo ikke at vente. Der er jo stadig masser. Altså, ja, for helvede, det er meget, mand. Ja. Der er jo stadig en container, der står med ude i. Ja, og der er sunshine i rummet, der er meget, der. Så, så nej, næste det, der skal vi så have ordnet lager, jo, med den plan, der vi havde. Og med burer, ja. Er kommet og det hele, så der skal lige flyves nogle tons. Ja. Mange tons. Før vi går fast til den. Går klar til den. Spændende. Så der kommer sgu til at ske meget her i løbet af, af sommeren her også, hvert fald. Det er helt sikkert. Hvis der kommer en sommer. Kalendersommeren. Ja. Ja. Så har vi ligesom... Akvariesæsonen har været lang i år. Ja. Og det er ikke, fordi det er super duper her udenfor. Nej. Det er ikke meget klar i år. Nej. Nej. Ja. Det er jo Det er værd til at komme indenfor. Ja. Oh my god. Så nej, hold lige øje med det, ikke også? Derude. Vi satte på midten af maj, men der kan jo ske meget. Ja. Nu har vi gængset det. Og jo, men heldigvis, så har vi styr på den her speditør her. Det var dejligt. Den har jeg brugt i 15 år. Thank you. Så der, den rød ikke lige omkring Antwerpen, alt muligt pisser over. Nej, det er kun sådan lige i Missa Feederen i Holland, så kan lige blive lidt forsinket, men ellers. Det er dejligt. Super fedt. Ja, for helvede der, mand. Det kan vi lide. Hvad vil I vise? I må da vise nogle fisk, eller nogle planter, eller et eller andet. Ja, vi skal vel have nogle fisk. Eller? Fisk? Bliver vi egentlig færdige derude? Det gør vi. Jo. Var det ikke bare reoler, du ville vise? Jo, det var der stod på. Ja, vi filmede jo ikke, at dojoen var blevet flyttet, men... Nej, og fået lys på. Ja. Vi har fået en fisk ind igen, vi ikke har haft lige noget tid. På peger, hva'? Ja, for helvede. Ja. Mindste fisk, ja. Butikkens mindste fætter. Horace Urptalmoides. Jeg skal faktisk lige have lavet skilder, fordi det er faktisk vildt fanget ned fra Holland. Den er fin. Den er rigtig sød, og den er faktisk super fin, når man bare går i postevand også. Hvis man vælger. Ej, det skal sorteres i dem. Altså, der er nogle... Horace Mirage. Imellem der er der Marcolatus. Det er ikke til at sige, at de ikke farver. Ah, jeg skal lige sorteres lidt i dem. Men hvis man får lavet noget semi-black water, sænket pH'en på dem her, så bliver de fuldstændig gyldne i farven, og de bliver så flot. Men super fine. Også bare i postevand. Og så er de så tæt på rejsafe, som kan komme. Altså, med en fisk, der bliver omkring de der 1,5-1,6 cm, hvor der er, det er begrænset. Ja, det er sådan begrænset, hvad den er i kadaveren. Og stuetemperatur, det er det bedste for dem. Så er det også meget aktiv syvende fisk. Det er mere de der fisk, der står stille. Det er dem, der tager går og finder rejeunger, selvom de små. Ja, dem er lige tuller bare. Så ja, det er sgu lang tid siden, vi har haft dem der. Dem opdagede jeg lige. Ja. Hvor heldig var det lige. Hvad kom der egentlig mere ind? Yeah. Dengang, kunne du huske det? Næh, det var faktisk ikke. Der kommer også masser af fisk i næste uge. Jeg har bestilt ind. Noget af det i hvert fald. Øksig kakti knæksig. Det er en retning her. Men er der ikke en fiskeliste, du kan gå efter? Nej. Men det er bare det der med, at jeg aldrig husker, hvad for nogen vi har taget sidst. Og sådan nu er kort her jo ikke. Det plejer at være ham, der er. Ja. Så synes jeg egentlig godt, at vi kan begynde at slå et slag for Mete igen. Hypotypokon Mete derinde.
Det er også den, der hedder Purple Tetra. Det får den, den bliver sådan en helt purpurfarve, altså den får den der antydning af farven, hvis den virkelig trives, og så videre, så videre, så videre. Men den er faktisk rigtig køn bare i postevand. Synes jeg. Men det er jo også bare mig. Måske. Ligner meget grønt. Ja. Det kan også noget. Det kan den. Det kan den. Den er super. Jeg synes, den er lækker. Og ja, vores chile er, dem har vi sgu nemt at få med hele tiden. Chile Danny Bujoli. Vores Daniel-agtige type. Frit svømmende. Bliver ikke så stor. De der 2,5-3 cm. Får den der gyldne farve. Og så kan jeg faktisk aldrig huske, om det er... Jeg mener, det er hunderne, der får prikkerne på siden, og hænderne får stregen. Jeg kan ikke huske det. Altså mere markant. Det kan jeg faktisk ikke huske nu. Den er forsvandt lige. Fordelen ved dem er faktisk, at de er ikke så dampagtige, som benene er. Så hvis man gerne vil have en af de der små typer, der sådan tuller rundt i mellem topzonen, uden at have været fuldstændig hjernedød i damp, så er det altså Telaen, man skal vælge. Og lige faldt det valgte i pris. Sidst vi havde dem, kunne jeg se, det var 6.149. Så det er da noget fald. Ja. Men igen, som alle de der Daniel-typer og aktive whatever, ingen åbne akvarier til dem, for de hopper ud. Siger det bare. Jo, jo. Ja, den er, ja, jeg er helt vild med den, men det er også en typisk en, der går her i halv helt år, før vi har solgt den, fordi folk ikke mærke det. Ja. Næsten så slet, fordi alt har vi sgu næsten gjort. Det er dine farver, det er faktisk. Nå, vi havde den faktisk med sidste gang, ja. Ja, nu har de faktisk. Ja. Det er dem, der I snakker om. Ja. Gulo. Angulo. Den gulo fra en tromme. Den gulo. Lidt mere speciel type måske. Altså, jeg ved ikke, om det er, men for mange er det jo. Aspidores. Pansomalderne. Aspidores Brasilus. En rigtig køn en bliver jo ikke så stor igen. 4,5-5 cm. Rimelig stillestående. Ja, lige nu er det der. Det er et godt tegn, jo. Altså. Okay, de bliver ikke bange for det. Det er ikke stressende. Nej. Det er der stille og roligt. Ja. Jeg er nu helt vild med dem. Det er sjovt, når man fodrer. Ja, ja, så er der fest over feltet. Ej, de er sgu fine. Bare lige for at sige. Og jeg synes egentlig ikke, de kræver alverden. Jo, man skal også fodre dem og så videre, ikke? Men, skal man vel alle fisk? Ja. Men, jeg skal køre, de skulle bare herude. Dansk opdræt. Ja. Det gør det dejligt, den mere fe. Det er fint, det kan du godt lide. Det kan du godt lide. Og alle nye plant. Endelig har vi fået Echinodorus og Flame ind igen. Er det flot? Ja. Det er jo egentlig små Echinodoruser. Undervandsbladene får den samme farve som de der, altså helt rubinrøde. Men de bliver jo aflange. Smalle. Aflange. Som cirka de andre Echinodorus. Ja, Echinodorus, så det er overvandsbladene det der. Bliver bare ikke så høj. Og den kræver ikke CO2. Nej, det er ikke et krav. Det er ikke krav, nej. Det er alle planter trives jo med CO2, ja. Altså der er også CO2 i vandet, ikke? Og alle, uanset hvor nem planten er, den bliver bare markant flottere, hvis man tilsætter CO2, og husker at supplere op med gødning, lys og så videre, ikke? Det bliver vel ikke sådan helt pang-pang Bordeaux-lilla, hvis ikke med CO2? Jo, det tror jeg faktisk. Hvor? Jeg har set nogle billeder derude i hvert fald, også af vores kunder der kører uden, hvor den bare står og småkage. Men igen, det kommer også an på igen, hvor god gødning bruger man. Vi vil gerne have noget jern, det er der i gødningspillerne også selvfølgelig, og så videre, så videre, ikke? Men fed det er den. Den er super flot. Er det bananerne dem her, eller hvad? Nå ja, det koster igen. Det er rigtig lige også på en, ja. Den flyver i yderst akvartik, ja. Det er jo ikke så tit, vi ser dem med så lange stilke på. Nej. Det er for en åkande. Ja. Og det er jo lidt det der med, hvis du har den til at sætte de der blade og så videre, så kan du næppe de der lange af. Fordi den har en tendens til, når den kommer op og selv laver sin åkandeblade, så stopper den. Nå. Bananerne, de må ikke komme ned i bundlaget. Måske en tredjedel, hvis det er sådan. Men så laver den jo griberødder. Og så skal den altså have flydende gødning. Og godt med det. Den kan også trække lidt fra bundlaget, men den foretrækker flydende. Og det vil sige, hvis man ikke gøder, så kan den gå i langvarig duale. Eller simpelthen
Ikke eksisterende. Ja. Man kan faktisk også godt risikere, eller der er en chance for, hvis man fuldstændig, hvis der virkelig er meget gødning til stede, at den så smider bananerne, fordi så har den ikke behov for at lave. Nå. Næringen. Smart. Ja. Og nogle af dem, de flyder. Det skal de have lov til. Dem, vi har fået ind den her gang, de gør ikke. Men nogle af så er nogen, der flyder rundt. Det skal de have lov til. Ja. Ja. Jo. Her er vel ikke sådan rigtig noget. Farvel her. Kom der. Ja. Rigtig fin farvel, Arkus. De kan godt lide strøm, kan man se. Det kan de. De er rigtig glade for strøm. Da vi lige har fået dem, så sidder de alle sammen sådan nærmest sådan ja. Et stykker heroppe i strømmen. Og det er jo helt klart, at hvis de begynder at lægge æg, dem her, de er nok ikke helt kønsmodende endnu, de skal nok have lidt mere størrelse, så vil de lægge æggene her. Det her, hvor du kan se boblerne, de rammer glasset. Det kan man ikke på filmen, fordi Dan gider ikke at filme det. Det her, de vil lægge æggene. Fordi jo mere strøm er, jo mere ild det er, det der, de smider dem. Ja, der den sidder og nyder, ja, nyder behandling. Der er. Og der har vi gode erfaringer med derhjemme til at tage pensel alle og så videre på Nubias også. Hakke lidt løs på cyanobakterier og sådan noget. Jeg synes, det er en meget allround god mal. Jeg ved ikke planterne derhjemme, hvad for noget. Jeg har hørt nogen lige godt i Vigia Rebus Rubin. Okay, den der hedder var lige en, der havde forsket den. Nå. Så haps, haps. Ja. Shit happens. Ja. Det var fint nok. Ja. Men det er sådan en rigtig effektiv en. Har du slukket for den nu? Er det kun 20% batteri tilbage. Og 20. På telefonen. Det går strøm i 2 dage, så 20% tror mig, det kan holde næste time. Okay. Planter. Planter? Hvad? Planter. Men bestillingsplanter vi har fået. Det er noget slot. Den har vi da haft før. Hvorfor er det en bestillingsplante? Vi havde den ikke. Fordi vi ikke havde den på dag. Nå, jamen, det var bare fordi hun sagde, at det var bestillingsplanten. Jeg troede bare, det var rigtigt. Jamen, det er fordi nu er de blevet bestilt, så kom den ind igen. Nå. Den er flot. Ej, hvor sjældent. Det er mørkt. Det var ikke så godt vildt. Den får de der også rødlige blade. Den får de der rødlige blade, så den er modsat og slot green, som den typisk har. Følger jeg. Ja, den er den gået hen og får rødlige undervandsblade, så alt det grønne forsvinder mere eller mindre. Og så en sjældenhed. Den er i hvert fald svær at få fat på den. Kryptogryne Ustriana. Nå, det er der, de kom hen. Fedt. Det er fordi, der var tomt hernede blandt mig. Ja, det er super. Jeg tænker, hvor fanden sætter du dem hen? Det kan også være der. De kan jo blive høje. Det kan. Op til 70 cm. Faktisk en rigtig, rigtig sjov kryptogryne, i og med, at den laver en ufattelig lang stilk. Og så kommer bladet. Ja, det er ikke så tit. Det er sådan ikke langt. Nej, så det er sådan en fed en, hvor fisk nok kan svømme mellem stænglerne. Ja, det bliver ligesom et svillici. Den gør det samme. Ja. Den laver også mere, lidt mere stængel end blad. Så den bliver lidt mere stængel end den almindelige hammerslå i. Cryptocryne. Jo, jo. Det var for hurtigt at rejse. Igen. Ja, men altså, jeg tænker, jeg skulle ind lige i håbet, der kom ind af fishies. Jeg tror, vi vil ikke så mange. Hvad? Nej. Han lover, han ikke vil sige noget af det. Jeg siger ikke så meget. Nej, men jeg vil sgu ikke lige... Hej. Den har noget farve, den derinde. Ja, hvis du rammer, jeg kan sige sådan. Super rød. En hund? Ja, men ingen er der. Nobody. Det ser ikke særlig hanagtigt ud, der det går herinde. Nej, der er 3 tøser. 4 tøser. 5 tøser. 6 tøser. Hold nu kæft, man. Nej, ja. Jamen, så må de jo lave deres fisk. Okay, jeg kan sige, at det er super red uden hammer. Fedt, så er vi klart det. Jamen, for helvede da. Der kom jo heller ikke så meget. Har vi ikke nogensinde vist vores Satanorbe? Ja, jeg synes ikke, jeg har hørt navn. Satanorbe herkagen, Jurukari.
Det er jo egentlig der jordfræser. Der er jordfræseren. Hvis den gider. Det er den med grund at filtrere bundlaget for fødeemner. Så sand og adder sand til dem. Jeg er helt vild med dem. De bliver ret store. Sådan 25 stykker eller sådan noget. Fredelig jordspiser. Men de kan jo ikke plante noget, eller hvad? Typisk ikke, nej. Det man skal huske, det er jo, og det kan du faktisk også se på potterne rundt omkring. Hvis du kigger ned på potten, at der er sådan en, det går lidt ned med bundlaget der ved potteren. Ja. Og det er jo klart, fordi det er rent faktisk der, hvor fodret det rammer og sidder fast. Ja. Så er det jo klart, at det der, de forsøger at finde det. Så de decideret ikke graver, og de kan jo godt grave, men ikke særlig meget. Så det er mest de der bombekvarner. Og hvis man har nogle planter, hvor de bliver ved med at underminere ved siden af, fordi det der fodret ligger, så kan du bare lige smide noget granitskær og ralt et eller andet. Så gør de jo ikke det. Så. Jo, vist. Det er ikke det. Jeg kan ikke komme på mere. Masser af Snow White. Den sidste, du så. Er du kommet ind igen? Der har vi alle farver, faktisk. Den er virkelig, og jule, og rige, og ja. Kom alle sammen. Alle så sammen, ja. Nej, men altså, det er jo, der er jo helt mange fisk, jo. Ja, det er jo... Lidt blege, aksorolige, fordi jeg stadigvæk ikke får lavet noget gennemsted til dem sådan rigtigt. Nu skal jeg ikke lande ben til dem. Det er de byggelser. Åh ja. Molusensis derovre. Man kan sige, der, det passer også med, at udstrømmerne er ovenover, så rammer det i glasset og ryger lige ned på hovedet på dem. Men de sidder fanget i. Så vi sidder og filtrerer vandet der, så det igen. Ja, der var der strøm. Det er der, de helst vil være. Så hvis man ikke lige kan se sin viftrejer derhjemme, så kan man overveje lige at tage en lang rod og sætte op foran udstrømmeren, sådan lige, så er jeg ret sikker på, at der er kæmpe fest op på toppen af den rod, hvor de filtrerer vandet. Ja, sådan set, når de spiser, så samler de lige, jup, og så ind i munden. Ja, det er sgu en sjov fætter. Ja. Den bliver stor, men sjov. Men den er ikke spist. Den har ingen klør, så den er jo ikke gamle fisk. Nej. Den spiser meget fint fod og kommer flyvende i vandet. Ja, så det skal være... Og der er altså også en fin græslig også til sande derinde. Spidsnæs. Ja. Red Rhino Shrimp, eller Red Nose Shrimp. Egentlig meget frit svømmende type, typisk. Kan også godt tage nogle alger. Yngler ikke, medmindre det er brakvand, ligesom er marmor. Men det er en sjov. Okay. Du ikke fokuserer der. Ammoniere. Fordi den skifter ikke til andet end 2.000. Spændende. Det er kun. Og masser af Galaxy Rasbore. Også for din der hvide snegle lige. Åh, oh, jeg er White Wizard. Det er rigtigt. White Wizard. Er de egentlig ikke specielt gode til at tage alger på glas og sådan noget der, men de elsker at spise de der algesnasker, som videre der er på bunden. Du ser den der gang med de der penselalger, der ligger der. Og så graver sig helt ned. Og så graver de sig helt ned, ja. Så jeg kunne faktisk også forestille mig, at det er sådan en, som hvis man har problemer med cyanobakterier, at cyanoen, de virkelig havde sådan en snegl, der hele tiden går ned og provokerer dem. Jeg har ikke prøvet, men det kunne jeg forestille mig. Det må komme an på en prøve, når vi en dag lige får en af de små akvarier, bliver ramt af cyanoerne igen. Ja. Det sker jo nogle gange, og så går det lidt i sig selv igen herude, og så sker det igen, og så går det lidt i sig selv. Og så sker det igen. Ja. Yeah. Jeg synes ikke rigtigt, jeg har fundet nogen rød tråd på det. Nej. Men mindre vi løber helt tør på nitrat, synes jeg nogle gange, så gør det. Men det ved jeg ikke, om det er noget med det, så. Og synes jeg altså lige, så slutter vi lige af med et fedt billede ned ad bagsiden, fordi det ser kraftigt og godt ud. Det er fordi, du har fået lys på. Jamen, det ser bare pis godt ud. Altså, det synes jeg altså, det gør altså. Der er heller ikke rigtig plads til mere nu. Ikke som nej. Så. Vi får lige bygget forresten en reol til spandfilterne. Ja, her. Så kommer lige op og stå der og ser godt ud. Yep. I stedet for. Og så dojoen, den er jo kommet derovre. Det er han, ja. Med lys jamen. Ovenpå endda nu. Ja. Så får vi lige rykket akvarien lidt ud, og så bliver de to stående, og så kommer der sten og rødder herover. Ja, der er nogle tomme hylder, der kan bruges. Ja,
Så de er jo kommet derover. Ja, og der er også tommehylder. Midlertidigt, der er selvfølgelig lige rødder på de der hylder også, der er en til Vauxhall. Det kommer her forhåbentlig i september. Ja. Krydser fingre. Cross my fingers and hope to die. Så det er fandme en kugle. Nu er der heller ikke mere plads. Jo, vi kan selvfølgelig begynde at bygge op i loftet igen. Jo. Ja, ja. Der er skuerne fra gamle dage. Nej. Der er jo bygget vores skov herinde. Ja. Vissevikskoven. Med lange rødder, så man kan banke hovedet ind i. Ja. Ja, det er skidt sjovt. Jamen, pisse god weekend, du. Og håber, vi ses. Og husk, vi holder åbent i dag. Ja. Som vi plejer. God weekend. God weekend. Hej.